lige på spot i Aarhus for at møde sommerens festival Aktuelle Kunstnere og finde ud af, hvad vi kan glæde os til. Velkommen til Smukfestbussen. Sidste år der udkom albumet Rolig Under Pres. Hvad har din ambition været med det? Jamen, det var ligesom at sætte et... manifestere mig lidt som en, stor spiller i spillet. Et eller andet sted, ikke? Du ved, putte min fod ned og sætte et punktum i historien. Nu er pladen jo langt fra det første, du har lavet. Hvordan vil du sådan generelt beskrive dit musikunivers? Jamen, altså, min kerne er jo hip-hop. Det er spændt. Boom bap hip-hop fra den gamle skole, et eller andet sted. Men jeg er samtidig også en farm... Altså, jeg er en svamp. Jeg suger til mig, du ved, af inspiration og input alle steder fra. Så det er sådan lidt en sammenblanding af old school, new school, du ved, og forskellige stilarter. Du skulle have klart mig sidste år. Nu ved du, hvor vi står. Du skulle have klart mig sidste år. Du skal spille til Smukfest til sommer. Ja. Og hvad forventer du selv af koncerten? Jeg forventer mig det helt store. Altså, det er en enormt stor ære at få lov til at spille på Køkkescenen. Fucker rundt alene. Pisser op til træning. Vi har den sorte skole på Køkkescenen om fredagen, ikke? Vi har Prince om onsdagen, ikke? Og så har vi mit store setup der om lørdagen. De er sgu ikke bange af sig. De er fucking ikke bange af sig. Det er ingenting, der rykker. Ja, for hvis man kommer til din koncert, hvad får man så helt præcist? Det er jo som vi har enormt mange enormt store kunstnere med, som i sig selv kunne bære at stå på bøgescenen alene. Og de folk jo, som vi har med der, der er jo ikke nogen grund til ikke at lade dem spille, du ved, en af deres store hits. Fordi hvis det første er en Peter Sommer, der stiller sig på hans egen hjemmebane, ikke, du ved, og vi nøjes med at spille mit nummer, der hedder For at gå rundt alene, med ham, så misser vi lidt en chance for at brænde stedet ned, tror jeg. Altså, der skal være plads til, at vi går ind, og så siger vi, okay, hvordan skaber vi den største fest her, med de muligheder og de ressourcer, vi har. Og vi har alverdens muligheder og alverdens ressourcer, de vildeste artister, et kæmpe setup. Så det bliver sådan en, du ved, en blanding mellem Rolig Under Pres, blandet sammen med DJ-set, blandet sammen med kæmpe hits. Det er ingenting, der rykker. Der er ingenting i sigte. Ingenting, der frister. Måske kan du løfte lidt sløret endnu mere for, hvem der kommer med. Hvem der kommer til at stå med dig til Smukfest i sommer. Det kunne jeg godt. Altså, der er jo uhyggeligt mange mennesker. Og der er jo mange mennesker, som mange folk kender. Som er store artister som Wafande, ikke? Barbara Moleko, Peter Sommer, Kaka, Jepper. Jeg ved ikke, om vi fik Shaka Loveless også med, du ved, i den der kategori, hvor det er de der kunstnere, som er mangfoldige, men stadigvæk har den der street cred. Jeg pakker rundt alene på den typiske scene. Bundet ind i plaster. Venter på det plaster. Hvad glæder du dig allermest til Smukfest? Jeg glæder mig allermest til at stille mig op på scenen, scratch lortet i gang, og så høre hele mit hornsektion blæse hele bøgescenen i smadder. Startskuddet, det glæder jeg mig allermest til. De skal lægges ned. Og så regner jeg sådan set med, at publikum er med os. Publikum er tændt allerede fra starten, og klar til at holde en fest sammen med os, og klar til at suge til sig alle de ting, der foregår. Vi står ikke foran et surt og mukke en crowd på bøgescenen i Skanderborg. Vi står foran en crowd, som er ready to rock og fyre den max af.